Velkommen til min YouTube-kanal. I dag har vi endnu en video, guitar-video, og jeg venter på min sidemand, han er på vej ind. Men ellers så vil vi fortælle lidt om VIP-jobs, og det forstår... Det er der ikke rigtig ret mange, der forstår, hvordan de helt rigtigt fungerer, tror jeg. Vi har i hvert fald det indtryk, Mr. V og mig, har det indtryk, at mange ikke helt rigtigt forstår mange af de her VIP-missioner, der er. VIP-missioner eller CO-job, rocker, hvad de hedder, rockerbogs-job, eller hvad de hedder, hvad man kalder dem. Er der ikke rigtig så mange, der forstår? Der er heller ikke så mange, der kan forstå, at vi kan lave så mange penge på det. Men i den her video her vil vi gerne fortælle lidt om, hvordan vi gør, og hvordan I kan gøre det nemmest for jer selv. I kan se her, at jeg er inde i en session, hvor vi er et par stykker, men ellers så er vi normalt også inde i en fuld session. Og der kører vi også den her postbil, der står hernede, som I kan se. Postbilen dernede. Det er en postbil, man som sagt skal købe, før man kan starte den her VIP-mission. Og det gør man herinde, og jeg viser i telefonen, så ruller man helt ned til postbilen. Og den kan man altså købe, når man har et bilkarkolær, tror jeg nok det hedder. Så kan man købe den her, og man kan også løse missionerne, som bliver lidt billigere. Jeg har den så til 2,2 mil. Den her VIP-mission, den giver dig 35.000, og det giver samtidig dit hold 35.000. Altså hvis I er et hold på 4, får I alle sammen de 35.000. Så det er altså en mission, man kan køre hver halve time. Så det er helt klart en, der er rigtig sjov at lave, også meget nemt. Normalt så skal man køre den rundt og beskytte den og sådan nogle ting der, men det kan I se, det gør jeg slet ikke, og tiden er ved at udløbe, og jeg får heller ikke rigtig selskab hernede, og det er meget godt. Her har vi min sidemarker, som er på vej, og ja, han er ikke helt vågen nu, så han siger ikke så meget, men nu når vi er inde på kortet, så vil jeg fortælle, hvad vi normalt gør, når der er mange inde på sessionen. Den spawner forskellige steder, det er det et af spawnstederne. Men når den spawner ind, alt efter hvor man er på kortet, så henter vi den altid, og så kører vi den stort set altid herover. I ved, der er det her lange, lange løb hernede. Hvad kalder man den her slugt? Slugt, tror jeg. Og for inden den her slugt, der er der en vej ind under jorden. Og den kan køre den ind under og følge den hele vejen, som I kan se her. Rent faktisk. Og så kommer man til et sted, hvor der er et gitter. Hvor man ikke kan få den videre, men det passer så med, at bilen, eller den her postbil her, den står, så det ser ud til, at den er midt på vejen. Folk, de kan simpelthen ikke rette ud, hvor den er. På den måde er det nemt tjente penge. Man skal holde den i 10 minutter, og den må selvfølgelig ikke tage skade. Her ser vi sådan en sidemarker, der kommer. Men en nem opgave er selvfølgelig, at hvis man har en DeLorean, eller har en med i CCO, der har en DeLorean, og man er sikker på, at man godt lader ro om af, jamen så er det bare at lære 35.000 lige ned i lommen. I kan så høre det biber lige nu, og den tæller ned for 25 sekunder. Det vil sige, at jeg har 25 sekunder til at få røven ud af den bil der og komme væk derfra. Simpelthen fordi den springer i luften. Det er et af VIP-jobben. Et ud af rigtig, rigtig, rigtig mange VIP-jobs. Nu destruerer den sig selv. Bum. Det er et af de nemme VIP-job, hvor man tjener 35.000. Hvis mister vi nede i den lille bil hernede, nu har jeg været med til det her VIP-job, havde han også fået 35.000. Det er et af mange VIP-job. Det vi så plejer at gøre nu her, det er rent faktisk, at vi plejer og sætte os ind i en skydesikker bil. Det kan være en certain pickup, det kan være en kampvogn, det kan være en Coroma, altså skydesikker Coroma, altså bare et eller andet, der er skydesikker. Og så går vi ind, og så starter vi den her menu, og går ind i vores CO, og så går vi ned i den her, nej, det var ikke den, undskyld, den der VIP Channels. Den hedder VIP Channels. Der går lige lidt tid, før den er aktiv. Og man kan stort set kun, når man er to. Så derfor vil jeg nu invitere min ven. Fordi ellers kan du komme ind i den. Det er, hvor du kan minimum være to.
Altså, du skal minimum være to, før du kan gå ind i VIP channels. Så det vi skal gøre, det er at nu kan vi gå ind i den. Nu hopper jeg lige herned. Vi kan se, Mr. Jan har hentet sin Insurgent Pickup. Og Insurgent Pickup'en, den kan man som sagt også den kan man som sagt, som I kan se her, den er blevet opgraderet med og rullegun på taget, gitter på lyset, og man kan faktisk også få lys under ned, ligesom man kan på en minibil. Det har han så ikke valgt at gøre. Der er forskellige skins, altså layout, som det hedder. Men ellers så plejer vi at tage den her, for vi... Nej, ikke på motorcyklen. Du skal ind i bilen. Ja, det er lige min karakter, der har lidt problemer her. Men det jeg så plejer, det er, at når vi er i den her Insurgent Pickup, så starter jeg menuen, går ind, VIP Channels, og så går jeg ned og tager den, der hedder Most Wanted. Når jeg har den her Most Wanted, og mange kalder os modder, når vi er i gang med at køre Most Wanted, fordi de simpelthen, de fatter ikke spillet. Og undskyld, jeg siger, de fatter ikke spillet. Men når jeg starter Most Wanted, det der sker, det er, at vi får 5 stjerner efter os med det samme. Og det vil sige, at vi skal overleve i 10 minutter, hvis man kun er 2 i TTO, når man kører det her. Så får hver 21.000. Jo flere man ligesom kører 4, og alle 4 holder sig i live 10 minutter, får man omkring 12.000-15.000 hver. Hvis man dør, hvis en dør, hvis jeg for eksempel dør nu, har mistet vi vundet førstepladsen, så får han selvfølgelig mest. Og omvendt, hvis han dør, så får jeg mest. Men hvis I er 4 i jeres CO-hold, så kan I risikere, at hvis en eller to dør, så er det en tredje og anden plads. Eller, undskyld, fjerde og tredje plads. Vi er jo 4 personer. Så hvis det er sådan, at en dør, så spawner I ikke ind i spillet igen. Så se, hænger I sådan ligesom som, hvad hedder det, mystery, når man hænger og kigger ned? Altså, når man dør i Most Wanted, så sidder man og spectater alle de andre ind, ja, opgaverne er overstået. Spectater, det er det, det hedder. Det hedder spectater til de 10 minutter, altså er overstået. Det vil sige, hvis du dør allerede inden for det første minut af de 10 minutter, jamen så skal du stadigvæk sidde i 9 minutter og spectate eller vente. Eller de andre dør. Hvis alle 4 dør, så slutter opgaven, og man får ikke så meget ud af det. Det er sådan, det er. Det der er, det er for eksempel, at vi er også usynlige over for hinanden. Det vil sige, hvis jeg hopper ud af den her bil nu, så er Mystery usynlig. Altså ligesom man er i pussy mode, eller passive mode. Alle andre i spillet, nu vil vi prøve at se, om I kan finde en i spillet, så kan I se, hvad vi mener. Der er ikke så mange herinde, men... Vi kan prøve at finde en herinde, og så kan I se, det ser ud som om de er i passive mode, og det er de ikke, men det er de fordi, altså det er vi over for dem og omvendt, fordi vi kører den her challenge, der hedder Most Wanted. Som sagt, er du 2 i dit CO, altså dig som CO-leder, og du har en af dine venner med, så kan I tjene op til 21.000 hver. Læg mærke til, at jeg har lige tjent 35.000 på at køre postbilen. Nu er det så også en rimelig nem session, jeg er inde i, men det her, det gør vi altså også i en fuld session. I kan se nede på min livstræt dernede, jeg bliver så sagt skudt på og såret. Og der er det igen, jeg kalder den her menu frem, man kan kalde frem, man har, hvor man kan styre sit CO og alt det der. Og det er ikke nogen modlinje. Til jer, der ikke kender GTA, så er det her altså en standardmenu, hvor man kan styre CO og alt muligt andet. Men det er ikke nogen modmenu. Det er meget, meget vigtigt, at vi lige får det slået fast, at det ikke er en modmenu. Jeg går ind i det, der hedder inventory, og her har jeg body armor. Her kan jeg vælge at tage body armor på. Det skal jeg købe over ved en våbenbutik. Så har vi snacks. Det kan du også købe over ved våbenbutikken eller på de forskellige tankstationer rundt omkring. Dem spiser vi, så vi ligesom får vores liv op, og vi kan vælge at tage en body armor på os. Så holder man til lidt mere. Man kan også købe skudhegnen.
dog ikke til sin heavy sniper. Hvis man for eksempel har den lille bunker, hvor man har en lastbil, kommer vi også til her lige om lidt, når den her er over, er, at der kan man opgradere sin heavy sniper til at den kan skyde med eksplosionsskud. De er dyre, og du har ikke ret mange skud. Du har cirka 42 skud. Ja, cirka deromkring. Der kan I se, der kørte der en forbi os her. Og dem kan I ikke køre herindover. Dem skal I ind i jeres lastbil og hentes. Her, der kører en gul CO foran os. Og som I kan se, så er han usynlig. Det vil sige, at han kan ikke skyde os, og vi kan ikke skyde ham. Men vi kan ligge og irritere ham med at ligge og køre igennem ham, og så han får politiet efter sig. Og det er altså, mange tror, det er snyd og mod og alt muligt andet, og vi er faktisk blevet beskyldt rigtig meget for det. At vi er modder på den her måde, men det er det faktisk ikke. Det er en del af spillet. Det er bare mange, der ikke kender de her opgaver her, og derfor har jeg valgt at lave de her videoer her. Så, men jeg vender tilbage, når de 5 minutter er gået. Så. Jeg kan jo så sige her i mellemtiden, at tit og oftest, når vi bliver beskyldt for mod, så er det tit og ofte folk, som på mod-menu spiller sig ikke for tårer. Spilles mekaniske funktioner. Folk, der ikke har kendskab til de her såkaldte VIP-opgaver og VIP-challenge. Det er simpelthen folk, der aldrig, efter min mening, nok folk, der har prøvet dem. Og derfor så tænker jeg det, jamen vi må være modder, fordi vi er usynlige overfor dem, der kan køre rundt og skyde af dem. Men det er vi ikke. En opgave. Nej. Og det er igen, vi er blevet beskyldt, og vi er også blevet meldt til Rockstar, og som sagt gør Rockstar ikke noget ved det, fordi det er som sagt en del af spillet. Selvfølgelig, jo flere man er i CTO, jo mindre tjener man på den her opgave, det giver sig selv. Men nu er vi som regel kun os to, og så nogle gange har vi min kone med os, og så tjener, jeg kan ikke huske, hvor meget man tjener, når man er tre, der klarer den, men i hvert fald, når man er fire, tjener man omkring de her 15.000 her, på at overleve de her 10 minutter. Mange glemmer i hvert fald, altså det, som Mitsu siger, at det er mange, der ikke rigtig kender spillet, eller er nye til spillet, og de tror, vi snyder, eller vi bruger mod til det. Da vi spiller på computer, er sandsynlighederne for at møde en modder kæmpestore. Altså, der går ikke en time, så er vi altså stødt ind i hvert fald de første fire modder. I skal passe på med modderne, det er, at Rockstar slår meget hårdt ned på dem, der modtager penge. Vi kender et par stykker, der er blevet bandet i 30 dage, fordi de har modtaget penge fra en modder. Vi er så ikke interesseret i moddede penge. Vi vil gerne lave vores penge selv. Det er meget nemt at lave penge i GTA. I skal også huske, når I kører den her opgave med politiet, der hedder Most Wanted, det er, I må ikke gemme jer. I må ikke flyve. I må ikke stikke af til søs. I må ikke køre ind i tunneler eller noget som helst. Altså ned under, altså tunneler som bare under broen må I godt, men I må ikke gemme jer. Fordi så fejler I også, og så får I ikke de penge. Det er også meget vigtigt at få det sagt. Men ellers er det en simpel opgave, og det er nemme penge. Ingen kan genere jer, ingen kan dræbe jer, ingen gang en modder kan røre jer i det her i de 10 minutter. Det er det fede ved den her opgave her, og vi bruger den tit imod, når der er modderangreb på serveren. Og det gør dem pisse sure, og de begynder at kalde os for modder. Det er sørgeligt, men det er sådan, det er. Nu det her nu en meget, meget stille session. Der er ikke ret mange herinde. Vi er 5 herinde, så det er faktisk sjældent, man får så dejligt stille en session. Men det er også meget vigtigt, at vi får slået fast, at det ikke er mod, og det ikke er snyd, det vi gør her. Det er som sagt at bruge de køretøjer, der nu engang er i spillet. Der kommer også en video på de forskellige køretøjer, vi bruger til de forskellige missioner, til forskellige opgaver. For eksempel til den her Most Wanted,
der bruger vi udelukkende den her Insertion Backup. Grunden til det er, den er skudsikker. Der kan sidde 4 mand i den. Og det er det, vi har brug for. Den er forholdsvis hurtig. Den er terrængående. Og den kan komme stort set alle steder hen. Jeg ved dog så også lige på pointere, har man ikke en pickup, så er et rigtig godt alternativ, det er den pansrede udgave af den der Kuruma. Ja. Det er også et rigtig godt alternativ. Og den kan vi lige prøve at vise her. Oh, det kunne jeg så ikke, jeg blev lige skudt på. Se. Kuruman finder I herinde under. Og den skal I bladre langt ned for at finde. Den almindelige Kuruma er også herinde. Her har jeg den almindelige Kuruma. Og hernede har jeg så Kuruma Armor. Den koster 525.000. I behøves faktisk ikke at gøre noget ved den. Bare købe den, som den er. Det er faktisk nok til, at I kan overleve de her 10 minutter. Man kan selvfølgelig vælge at tune den, gøre den federe og sådan nogle ting. Det er selvfølgelig en bil, man ikke bruger så tit. Men for at tjene 15.000 eller 21.000, når man er to, så tjener den sig faktisk okay hurtigt hjem, hvis man kører den ret tit. Så er den over, og vi fik 21.000. Det er jo de 10 minutter. Når de 10 minutter er gået, så det vi kan gøre, det er, at vi kalder vores menu frem igen. Trykker ind i vores CO, så venter vi lige, der går lige lidt tid, før vi kan gå ind i VIP Work. Herinde har vi nu mulighederne for at kan starte forskellige ting. Der er forskellige missioner, men det kræver forskellige køretøjer. Postbilen er den her, og den kan du køre hver halvte time. Hver gang der går en halv time, kan du starte den igen. Men ellers så går jeg helt ned i bunden, som man kan se her, og der er det, jeg kalder det for gemmeleje. Og det er fordi, der kommer en stor ring på kortet, hvor selve CO'en skal gemme sig. Hvor så, at din CO-medarbejdere skal hjælpe med at holde andre ude af den her cirkel. Det vil sige, hvis der kommer nogen ind og vil skyde dig. Vores bedste råd er, det er, at når I kører den, så find et sted, du kan gemme dig og hele tiden holde dig i bevægelse. Den giver 25.000, den her. Og jeg kalder den altså gemmeleje. Jeg ved godt, der ikke står gemmeleje. Men jeg kalder den for gemmeleje. Og det er 10 minutter. Det er meget nemt, hvis man gør det rigtigt. Det kan lade sig gøre i en fuld session. Selvfølgelig, hvis der er en modder, så kan det ikke lade sig gøre, fordi modderen kan teleportere sig rundt omkring. Det har vi prøvet op til flere gange. Så den tager vi stort set kun, hvis det er en stille session. Hvis, og så frem, man ellers er rimelig hård til at skyde, som mange er i GTA, jeg er blandt andet ikke en af dem, vil jeg så lige huske at indskyde, så kan man altså godt klare sig solo med den her også. Normalt så tager vi den her. Den hedder HAULAGE. Jeg kalder den bare for traileren. Og det er fordi, at det går ud på, at vi skal transportere en trailer. Du har 20 minutter til at hente traileren og køre den til den destination, du skal hen til. Der bliver stillet en lastbil til rådighed, men den er åndssvagt langsom. Den kan du gøre solo. Du kan også gøre den med 3 CO-medarbejdere, sammen med 3 CO-medarbejdere. Og her kommer den største fejl, som alle i GTA ikke kan regne ud. I hvert fald af dem, vi har oplevet. Nu har jeg startet den her. Nu går jeg hen, og så kalder jeg på min mobile Operation Center. Ja, Mobile Operation Center, det er det, den hedder. Den kalder jeg på. Det er den, man køber nede i bunkeren, man har, der har sin CO-trailer bag på sig. Hvor man kan guide blandt andet, tune blandt andet en certain pickup, og DeLorean og meget, meget mere. Den vises nu på kortet som en satellit, så Mestri, han ved, hvor den holder helt præcis. Så den kører vi hen og henter. Grunden til, at vi henter den her, vi skal ikke have selve traileren med, fordi traileren er vi sådan set skide ligeglade med, altså den, der sidder bag på lastbilen. Men fordi vi tager selve CO-lastbilen, det kommer også i en anden video, men grunden til, at vi tager selve CO-lastbilen er, at den er utrolig holdbar. Hvorimod Mysteries bil, den kan holde til omkring 6 missiler. Altså
af dem her kan den holde til 6 af, så kan den der altså holde til en lang del mere. Og også her er vi blevet kaldt for modder og blevet beskyldt for mod. Jamen så lige på en side, jeg kender folk, hvad det hedder, den der hedder en Deluxo, også bedre kendt som en DeLorean i bilbillede, såkaldt den flyvende bil. Den har 30 missiler i sig, og de 30 missiler er ikke nok til at slå lastbilen i stykker. Nej. Så kan I jo selv, kan I selv regne ud, hvor meget der skal til for at splitte den her. Grunden til, at vi tager den her, der er flere grunde til, at vi bruger vores CO-lastbil til at køre den her trailer med. Grund 1 er, den er hurtig, hvis den er fuldt opgraderet. Så er den faktisk hurtig. Den er faktisk så hurtig, at en Surgeon ikke kan følge med. Så det vi gør nu, det er, at vi går hen og henter traileren. Og I tænker, nu har du brugt 3 minutter på at ævle og bævle. Yes, men nu kommer der et andet fif med det her lille CO-job. Det er nemlig, at hvis I trækker den til, der er 7 minutter tilbage, så får I 25.000 i stedet for kun 21.000. Ja, 21 til 22. Ja. Så hvis man kan holde den til, der er 7 minutter, ja, og derunder. Ja, så får man de her 25.000 af den. Og det er jo også gode penge at få. Og det er sådan set den måde, at vi sidder og laver penge. Vi gider, altså vi kører selvfølgelig også hejts opgaver og sådan nogle ting. Men det er det, når vi bare ligger og tuller rundt herinde. Men det går altså ud på, at du skal transportere en trailer. Du kan bruge den her lastbil til at transportere en trailer. Og den er ret hurtig, som I kan se. Og den er også holdbar. Og det er mest det holdbare, der er det fede ved det. Der er også en tredje grund til, hvorfor vi vælger at bruge den her lastbil. Det er, at det er CO'ens egen, altså min egen lastbil, så kan jeg bestemme, hvem der må køre den. Det vil sige, hvis nogen skyder mig og prøver at tage min lastbil, fordi den er koblet på traileren, så kan jeg gå herind og smide personen ud af lastbilen. Og på den måde så ligesom sikre chancen i, at jeg kan få den igen. Så man kan se her, at den her lastbil, den er altså rimelig levende, når den er fuldt opgraderet. Men traileren spawner forskellige steder hen, og man skal som sagt til at... Man kan bruge den. Man kan se hernede, der står en lastbil hernede, der bliver stillet til rådighed. Det er den derovre. Den er ikke nær så holdbar. Den kan kun holde. Vi kan faktisk lige tælle, hvor mange den kan holde til nu, når vi alligevel er her. Hvis den bliver skudt på, den kan holde til 1, 2, 3, 4, og den er faktisk okay holdbar, 5, 6, 7, hold op, den er holdbar den her, det havde jeg ikke troet om den. Jeg tror det er en fejl, fordi jeg ikke har været inde i den endnu. Så holdbar plejer de altså ikke at være. Den test tager vi en anden dag. Det er en anden film, så tager vi den test. Men ellers så i hvert fald den er meget holdbar. Men også det, den er også hurtigere end den, der bliver stillet til rådighed. Hvor den her lastbil med den her trailer på, kan køre fra en DeLorean, altså den flyvende bil. Nu kan vi se, nu får vi selskab hernede, og så kan vi se, om man kan fange os. Og det er så her, at folk de dummer sig. Fordi de skyder på traileren og tror, de kan slå traileren i stykker. Men det kan de ikke. Mister vi og mig, vi har prøvet alt på at smadre den her trailer her til ukendelighed. Og jeg mener virkelig ukendelighed. Det eneste, der sker med den, det er, at den er vind og skæv og krøllet sammen. Den eneste måde, I kan destruere den her trailer på, det er at køre den i vandet. Og det er faktisk den eneste måde, I kan ødelægge traileren på, det er at køre den i vandet. Ellers så skal I stjæle traileren fra CO'en, og så selv aflevere den, og så får man pengene der. Men mange tror, at de skal ødelægge den. Og det kan vi se på så mange dumme måder, at folk de prøver på at splitte den ad. Og de er altså ikke særlig gode til at regne den ud.
Men som I kan se, jeg kan køre fra Messevig, og han kører ind i en Search & Pickup. Og det er simpelthen fordi, jeg vælger at bruge min CO-lastbil. Jeg kalder det for en CO-lastbil, jeg ved godt, det ikke hedder det, men det kalder jeg den altså for den. Det er en af os mange måder at tjene penge på. Som I kan se. Yes. Og I skal endelig huske, hvis I har spørgsmål til nogle af forskellige CO-jobs, er I meget, meget velkommen til at skrive en kommentar eller kigge forbi i streamen, fordi jeg streamer rigtig, rigtig tit GTA. Men så skal jeg bare aflevere den her, men man kan også, man skal huske, hvis vi kan trække den til under 7 minutter, så får du 25 i stedet for 21-22. Jeg ved godt, det kun drejer sig om et par tusind, men det gør det altså også en del sjovere at få lidt mere for det. Og nu får vi så besøg af en online-spiller, som prøver på at komme og ødelægge. Ja, nu kan vi så se, hvordan han prøver at ødelægge. Se, hvordan han skyder missil efter. Jeg lader ham gerne komme tæt på, så han kan skyde mig. Men han kan ikke ødelægge den her trailer. Og det er simpelthen fordi, at han tror, han skal ødelægge den, men det kan han ikke. Han kan ikke ødelægge den her trailer her. Så det er et glimrende forsøg. Og vi kan skrive tak til ham, fordi han gider medvirke i vores fine YouTube-video. Jeg er bare ikke så god til at skrive engelsk. Så men han gør et hjerteligt forsøg på at ødelægge traileren, og det duer ikke for ham. Og han siger hej. Så, men altså, det er forskellige steder, hvor den skal leveres hen, den her trailer, og det er også forskellige, hvordan trailerne ser ud. Sådan der. Ja, han kan ikke ødelægge den. Og så kan I se her, hvor holdbar den er, ikke også? Det, jeg kører den ikke i nu, fordi som sagt, så vil jeg godt have lidt flere penge for den. Så nu, hey, han tror, han kan skyde den, så lad os bare holde her lidt. Og tror, han kan det. Det eneste, så vil sige, hvis han var kommet i Hydra, var lastbilen nok gået død for længst. Fordi Hydra'en, den har en form for maskingevær, der eksploderer, vil jeg sige. Ja, holder vi jo meget godt. Skal vi køre ned? Sådan der, behøves vi ikke. Nå, han er sådan en type, der tager den easy vej ud. Men altså, det er den måde, vi laver penge på. Som sagt, er der mange forskellige VIP-jobs, men det her, det er udelukkende dem, vi bruger og tjener penge på. Håber, det er noget, I kunne bruge til noget. Og i hvert fald har vi meget, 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 meget lyst til at høre fra jer, hvad I godt kunne tænke jer, at vi skulle fortælle jer om næste gang. Hvis der er nogle VIP-job, I er lidt i tvivl om, så endelig skriv til os. Vi er klar til at lave en video om, hvordan du kan gøre tingene lidt nemmere. Der kommer også en video om, hvilke køretøjer vi bruger til hvilket VIP-jobs. Blandt andet den her VIP-job, der bruger vi vores CO-lastbil. Og det er altså en lastbil, du kan købe herinde. Det er den her. Og der skal du selvfølgelig have bunkeren for at købe den. Okay? Men det laver vi en anden video om. Det her, det var i hvert fald lige om, hvordan de forskellige VIP-jobs virker. Og også for, ligesom folk, de ikke kan kalde for modder. Som I kan tydeligt se her, han tror, han kan splitte lastbilen ad, eller traileren ad, men det kan han ikke. Den eneste måde, den trailer, den kan dø på, det er, at den ender ude i vandet. Og det gør den ikke. Eller det kan jeg godt, men det er jo lidt dumt, hvis jeg gerne vil have pengene, ikke? Så det er altså den eneste måde, I kan ødelægge traileren. Og nu kan I prøve at se, hvad han skriver her, om det er mod, det vi bruger. Og det er det bestemt ikke. Og det er igen et glimrende eksempel på, at folk de ikke kender de forskellige køretøjer. Og vi kender de forskellige VIP-missioner. Og det er så en af grundene til, at vi har valgt at lave sådan en video her.
Han tror, at han kan ødelægge traileren, men han kan ikke ødelægge den. Der står faktisk også nede på hans skærm, at han skal aflevere den. Eller stjæle den. Wow. Så nok om det, og så vil vi sige tak til ham online-spilleren her, som tror, han er en hel del. Men tak, fordi I gad at se med. Det har været super, super sjovt at lave den her video her. Den er også ved at blive dansk. Vi skal også passe på, at det ikke bliver for langt i videoer her. Men igen, så vil vi sige tak, fordi I så med. Håber, I har... Jamen, tak for det. Håber, at I kunne... Brug det, vi viser her, og så igen, så kommer vi gerne og hjælper jer lidt, hvis I har spørgsmål til forskellige VIP-missioner. Men det her, det er jo i hvert fald udelukket af de tre VIP-missioner, vi spiller. Nu kan I så se, nu starter vi så, hvis jeg kunne få lov til at komme ind i bilen her, det kan jeg ikke. Det er bare sådan en. Pyt med det. Vi gider ikke at blive sure over det, vi kan kun sidde og grine af dem. Ikke en skid andet. Igen, tak fordi I så med, folkens, og kan I have det rigtig, rigtig, rigtig godt. Håber, I har lyst til at følge med en anden gang. Det kunne jo være, at vi kunne finde ud af noget med nogle andre VIP-missioner, I har lidt problemer med at forstå. Det var dog dårligt. Nå, vi stopper videoen her, og vi siger tak fordi I så med. Kan I have det rigtig godt. Husk at smide like, husk at smide en kommentar. Pas godt på jer selv derude. Hey. It's black and white.